kan man. Jeg begyndte til sidst at fange den med slide, så det er ligesom om, man kan med to arme. Det der med at lige så lave et ordentligt ryg. Ja. Så skal det lige træne arme meget til at kunne holde længe. Nu har du kun 3 uger tilbage. Det kan man godt.